Get up what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit. Me get up, first shot, come strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. Nope, nope, y'all can't copy yet. Bad moonwalking, and this here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way. Chrome music, I shed my skin and put my bones into everything I record to it. And yeah, I'm on. Let that stage light go and shine on down. Got that Bob Barker suit game and Plinko in my style. Money, stay on my craft and stick around for those pounds. But I do that to pass the torch and put on for my town. Trust me, on my INDEPENDENT shit hustling. Chasing dreams since I was 14 with the 4-track bustin'. Halfway across that city with the back crush shit. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give that to the people, spread it across the country. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give it to the people, spread it across the country. Here we go back, this is the moment. Tonight is the night, we'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Here we go back, this is the moment. Tonight is the night, we'll fight till it's over. So we put our hands up. Godmorgen alle sammen. I dag har vi en rigtig stram tidsplan, så vi må hellere se at komme i gang. Er I klar? Lad være med at være så sur, fordi ved I hvad? Jeg har været op hele natten for at lave det her til jer, så vær lidt glade, ikke også? Godt. Godmorgen. Punkt 1 på vores dagsorden. Godmorgen. Så er vi på 47, hvor vi har nogle analyser, dem skal I også have helt styr på, ikke også? Marius, hvad laver du? Jamen, jeg sidder bare og skriver noter. Det er godt, du vil ikke så lave. Godt, du har styr på tingene, ikke også? Hey, Marie. Nå. Hej, jeg skal bare lige høre, om der er nogen, der har set mine briller. Har I set Helles briller? Ja. Hey, Marie, det er fordi, jeg tænkte på, du sagde sidste gang, at vi skulle bage pandekager i dag. Ej, det har jeg aldrig sagt. Jamen, det sagde du. Ej, det har jeg aldrig sagt. Aldrig. Ej, desværre. Nå, men vi skal også i gang med vores opgaver her. Så hvis du lige deler dem rundt til alle, Anna. Og så skal vi sørge for, at der er helt stille til vores arbejdsro. Er I klar på den? Så siger vi 1, 2, 3. Begynd. Anna, er det okay det her? Anne-Marie, sig stille. Jeg synes bare, det er så dejligt. Jeg vil bare være sikker på, at det er okay for jer, at I har arbejdsro, og I kan koncentrere jer. Og... Anne-Marie. Ja, jamen, det er også rigtig nok, ja. Okay, så. Nå, okay. Så I laver resten færdig derhjemme? Jamen, I har haft en plan til det. Det kan I da godt nå, ikke også? Ja. Og Katrine. Og fordi, at vi har været så dyre, så har kage med til i morgen, eller på fredag, så køber vi noget hyggeligt, ikke også? Ja. Katrine, i næste uge, der skal vi
med vores analyser, og vi har virkelig mange planer, vi har. Vi har så travlt. Ja, okay. Og så er det så tid til, at vi skal nominere årets skarp. Min på 6. A. Martin, 8. A. Emanuela, 7. Y. Emil, Og de nominerede er Julia Mark, Mathilde, Julia Okay, altså, så er det blevet tid til en konkurrence! Vi skal lave Shopping Bunny! Og de lærer, vi skal have heroppe, det er Charlotte og Merete. Skål så, hvis I kommer hjem på scenen! Okay, reglerne på Shopping Bunny, det er, at vi skal have 2 skummelser mod ad gang, og så skal I sige ordet Shopping Bunny. Hvis I kan finde ud af det, så er det tak. Og det er sådan, at vi skal blive på, mens jeg samtidig gør det sige det. Nej, I må ikke sukke dem. I skal lade være med at trykke dem. Det er sjovt. I må være med sammen. Så. Okay, vi tager Charlotte fast. Shopping Bunny. Shopping Bunny. Okay, så er det mig. Shopping Bunny. Og tag to. Okay, nu gør vi det så lidt svært. Vi skal både sige Shopping Bunny og mine ben styrer. Ja! Er du klar? Ja, godt. Camilla, 8. A. Margarita, 6. A. Og Rikke, 8. A. Nomineret er Samme 3. A. 3. A. Og vi er klart nummer 1, Og 24 af de 28 kager er fra 4. A, så Og så vinder I velkommen. Jeg tror, jeg sidder rigtigt. Og så mikro.
Let me take a selfie. Like an earthquake. Vi vil godt nominere årets charmer til FIFA en piger, og de nominerede er... Yusuf ODB. Og vinderen er... Asim ODB. Hallo? Og de nominerede er Rebecca 8. A, Anna 8. B, Ida 7. Y, Sisse 7. Y også. Ved I, hvad der ringer på Sisse? Ida 7. Hvor meget kan jeg til os, når du bliver 16? Derfor er det sådan her årets længst, når du 16 dreng. Og de nominerede er Mikkel fra 8. B, Mikkel 8. A og Jens 8. A. Sommerfingeren, den er jo bygget op af mange kanter og ledere. Det første, de har til sekundersyndelsen, blandet med natrium, kuldioxid, uran, komplet plutonium, går gennem og nedbryder til med knogletypus. Jeg kan jo ikke engang give sur over, at jeg falder i søvn. Jeg ved jo godt, det er kedeligt. Jeg skal bare lige give nogle lektier til på fredag. Så vi laver en analyse og stig på fredag. Så ja. Er der nogen, der har set mine nøgler? Jeg kan simpelthen ikke. Det skummer. God tid. Tommelfingeren, der er der også noget, der hedder Mariuser. Og dem kan man jo huske på, at det hedder, hvad var det nu blomsterne, de gjorde ikke? Jo, de roste, og så kan man jo huske, at det hedder Mariuser. Ja. Og så er der også noget, der hedder Hækkeholer. Det kan du huske, at det er Hækkeholer, ikke? Hvad var det med? Jo, Hækkeholer, det var varmt. Og de alle sammen skaber den her jorden omkring tommelfingeren. Og det var konkurrence her. Niels. Roulader. Så vil vi gerne byde Thomas, Jan og en tilfældig blandt eller en frivillig blandt elev. Lad os ret bakke med ham. Jan og Thomas, spiller lige. Reglerne er meget simple. Man får 15 point for at ramme med spillet, 10 point for at ramme med hovedet, og 5 point for resten af kroppen.
Det var der, Thomas. Og som gave får du en roulade. Og meget flot nummer. Vi hører fra Power Årets 2014. Og de nominerede er Rebecca 8. A. og Anne-Marie.
Anne-Marie!